Rost er en virksomhed, som blev etableret i 2002, baseret på indretningsprodukter til hoteller, restauranter, boligindretning, erhvervsindretning. Vi er nu førende inden for vores niche, hvor vi egentlig arbejder med førende indretningsarkitekter og arkitekter, og alt holdes inden for vores område, som er baseret på metaldesign. Jeg synes selv, at vi er kommet ind som en ny generation af designprodukter og designvarer, hvor vi rammer det tidsløse, det stilrene. Det er holdbart kvalitetsmæssigt, men det er også holdbart for tiden. Vi ser på nye produkter, nye markeder, hvor der er oversete design, oversete produkter, og så gennemgår vi dem og udvikler dem, så de bliver opdateret og relevante til de nye moderne indretninger. Jeg er stolt af mine medarbejdere hos Frost. De kommer hver dag og gør deres allerbedste for kunderne. Vi har tilliden, vi har samarbejde med kunderne hver dag, og vi har de tætte relationer, ikke bare i Danmark, men i Europa, worldwide. Det er en stor, stor glæde, og det er det, vi bygger vores fremtid på. Den bedste service, det bedste team, glæden ved at skabe gode samarbejder med kunderne. Det er Frosts fremtid.